Provinsen. 936 indbyggere. Det eneste byen har at prale er en grillbar, som altid er fyldt med bumsede Brian-typer, og en kiosk, som også sælger pizza og China food. Alt sammen lige dårligt. Den nærmeste tankstation ligger 10 km væk. Det er på dette gudsforladte sted, jeg er vokset op. I den mest dødssyge by, totalt afskåret fra omverdenen. Et deprimerende sted. Igennem byen går en lige vej, der kun fører et sted hen. Væk herfra. Vi var sammen hele tiden. Mig, Camilla, Christian VK og Adam. Camilla var forelsket i Adam og havde ligefrem snakket om at gå i seng med ham. Vi plejede at være bedste veninder. Men sådan er det ikke længere. Smil til kameraet. Adam. Hold den der. Skynder du! Nej, nej! Det er fandme livet, det her. Hey, må jeg ikke få et hiv? Nu. Jeg henter din øl. Ej, det var ikke vildt. Har du en? Ja. Hey, kom lige med. Det ved jeg ikke. Måske. Hvad med dig? Jeg nok hellere spise 10 regnorme i stedet for, hvis det skulle være. Det er da ulækkert. Jeg skulle sige, at hun lægger mig. Adam, stop! Adam! Du er virkelig ikke som de andre piger. Hvad mener du? Men det ved jeg ikke. Du er bare anderledes. Adam, det går ikke. Jo, Adam, det er vores lille. Adam! Stop! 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 Bagefter sagde han ikke et ord til mig, og jeg sagde det ikke til nogen. Alligevel gik rygtet en uge senere om, at de havde haft sex. Camilla blev rasende. Det var jo hendes fyr. Siden da har ingen ville snakke med mig. Sit